føler ikke, at den der vej. Ja, det gør du også. Det skal man lige vende sig til. Det er glimrende. Vi tager det bånd der, så I bare skal stå på båndet op, okay? Og så tager vi den der lige bagefter. Nu kører du den anden vej. Ja, fint at hoppe af. Fint at hoppe af. Yes, Svaling. Hop af, hop af. Okay. Vi er herovre nu. En smule frem, retter bordet en lille smule mere ned af pisten. Og så prøve at trykke skulder, knæ, og så tog eller hæl. Du skal pege det længere ned af pisten for at glide. Det kan være, at det ikke engang er stejl nok til dit boardflow. Sådan der. Jeg vil gå til butikken og vælge pizza. Mig og løfte dit knæ og din hæl. Yes, yes, mere. Glimrende maling. Okay øvelse bare at køre sådan der på tåen, som vi gør nu. Yes. Og så prøv at stoppe helt op med tåen. Kør helt på tværs. Yes. Ja. Hvad siger du? Og så drej. Ups. Jeg havde ikke regnet. Jeg troede, jeg var natural, men var bedre end maling, men det viser sig, at det er jeg nok ikke. Endnu. Men vi kæmper. Men jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Der er nogle ting, der skal slå klik, det er jo klart. Ja. Og jeg tror måske, jeg har den ulempe også, at jeg har en noget bagage fra ski, måske. Fordi jeg var aldrig den bedste flow-skier. Og så er vi hos Maling. Initial update, Maling. Ja. Du skal snakke. Hey, jo. Det var fanget godt, jo. Det er varmt, hva'? Hvad er din fornemmelse? Er du ved at have fat i det? Jeg føler, at det er meget at køre rigtig hurtigt. Skal man bare lige kunne styre og tænke farten eller bremse. Okay. Eller det er fart på, eller bare. God start. Du er lidt for meget vægt på den forreste fod, som du siger, når du kommer rundt. Hey. Og så helt. Wow. Side flow. Og nu. Ja, meget bedre. Du gør det helt fint. Nu skal du lige slå koldt vand i blodet. Det er kedeligt ud. Ja, jeg kører også langt. Op i fart, bro. Op i fart. Det der vi tog jeres spark sidst. Det er meget svært at sige. Det er simpelthen ikke, det går hurtigt, men jeg kan ikke vurdere det. Det går heller ikke hurtigt der. Altså, det går ikke hurtigt på noget tidspunkt. Nej, prøv at se. Wow, crazy. Vi skal lige der. Hvad sker der her? Ja, lige ud, og så tog. Tog. På tværs. Bliv ved. Ja. Og så den anden vej. Wow. Og så den anden vej. Nej, vent til. Ja, lige ud først. Ja. Jeg hjælper lige her. Sådan, mand. Det er okay. Er du okay? Ja, jeg er okay. Det var godt. Og så rundt. Og så om på tåen. Ja! Maling det samme. Ej, maling! Prøv at pege med hånden også. Løft din forreste hånd lidt op, Maling. Det er vægten. Du kommer til at gøre sådan her. Ja.
En sving nu, Maling. Den anden vej. Mere vægt på det forreste ben. Du har al vægten på det bagerste. Yes! Du er skarp. Sådan der. Den anden vej. 2. Ej, du misser 3. Så kører vi bare hele vejen på tværs. Hele vejen. Ned ad pisten, og så rundt. Ja, stilet. Og så skal vi have et sving mere på hælen. Ned ad pisten, og så rundt. Rundt. Ja. Og så skal vi over der på hjørnet. Tak. Der er Maling. Lav noget sejt, Maling. Åh. Ja. Du kunne mærke kameraet. Du har den. Nøj, du er så tæt på at køre den hele vejen, mand. Okay, vennerne. Mikkel, han skal nu... Ej, den viser rød nu. Det betyder, det filmer. Okay. Mikkel, han skal på snowboard på første gang, og vi er på vej hen. Er det børnebakken eller den grønne bakke? Børnebakken. Og hvordan har du det lige nu? Nej, det er luksus. Det er luksus. Min baller gør ondt. Det er en baller, der min højre balle. Meget specifikt. Og hvad med din knæ? Det har det godt. Din knæ har det godt. Fødder har det godt. Fedt. Jeg stoppede for denne gang og hoppede i mine vandrestøvler, så nu kan Mikkel, han kan låne mit board, som er Mias board. Podcast at this point. Ja, 100%. Kommer du til at køre ned. Yes. Og så læner med skulderen først. Ja, op på tæerne. Ja, det er godkendt. Prøv på hælen. Ja. Ja, godt. Det er fint, det her. Det er den der dans der. Ja, det er dansen. Det vigtige er bare, når bordet kører lige, hvis den her side så skrider den her vej ud, så skal du om på hælen, og hvis den skrider den anden vej ud, så skal du om på tåen. Så er det hælen her. Lige præcis. Nu rører du så om på den anden side. Ja. Det er også. Og så hælen. Nedad med bordet, og så om på tåen. Nej. Der røg de 100 kroner. Bro, jeg røg ud af pisten, jo. Op på tæerne. Yes, stærkt. Og så kører du bare i den her vinkel over til den anden side af pisten. Væk på forreste ben, Ja, rigtigt. Yes, øj. Der kom du til at læne dig tilbage. Ja, det kan du mærke det? Yes, og så er det om på tåen her. Vægten på det forreste ben med forreste ben. Du har for meget vægt på det bagerste, det er derfor du falder. Hæl. Okay. Det var bare 3 stress, bro. Det der. Hæng lige væk på bagover. Yes, og så skal vi pege bordet ned ad pisten med vægt på det forreste år. Du kommer til at dreje for hurtigt. Ja, godt reddet. Ja! Det var vægten på de forreste, der reddede sig. Du ved godt, hvad der skete.